Og hvis det er vildt ud, det der. Er den ikke varm, den der? Lidt. Christian. Men prøv at se, alt den røg, der ligger der, det er jo farve, kan man Skal jeg sige. så bare bruge det? Nej, altså. Ej, det er noget flot. Det er noget rigtig flot. Ja, må man godt holde min hånd, når den tænder den der. Ja, ja. Det er meget flot, det der Du kommer bag. finder noget, du finder noget ikke til det. Det er ikke okay, og så kommer vi ovenpå. Okay. Vi kan også bare rykke papiret. Den er flot, den der. Har du noget... Hvor har du lighter hen? Det tror jeg ikke. Man kan Der bare lægge op ligger det der. derovre, der ligger en masse der. Og så kører papir ovenpå, ikke? Christian, Jeg synes, du kan køre papir ovenpå. Ja, Og så gør vi lige ikke sammen her, ikke? Ah, det er godt. Kan det der, kan du vise mig? Ej, for fanden. Pernille. Der er nogen, der kommer til at lufte hurtigt af. Kæft, hvor det stikker, mand. Så vi laver et eller andet. Og så bare lige det derovre der. Chuban, skal du det derovre? Pernille. Jeg har det helt toppen der. Okay, så her er Chuban. Du laver det ovenpå. Så skal det. Du så bare sådan, nej, jeg smider den her. Men det er ikke det. Jeg prøver sådan. Ja, så det er Meget smalt på, ikke? Ej, det er rigtig flot det her. Jeg kan også... Mand. Det er flot, mand. Det er kæft, hvor er det flot, mand. Ej, det er flot. Skal jeg lige træde på? Jeg kan godt have en af de Jeg prøver lige her. Skal vi have noget kugler? Åh, nej. Ej, Ej, den her klister så passer. Der er i hvert fald blevet hul i min sko. Lige pludselig kan man bare mærke jorden. Skal vi have noget kugler om den, mand? Nå, ja, jeg har så begge vejen. Jeg kommer her noget gul. Kan jeg ikke have noget blok? Jeg ved ikke, Det er det. Hvor var sådan en... vi ser flot. Jeg tænker, om vi lige skulle starte med en ny. Nej, lad os sige, at vi gerne vil lave det der. Har vi ikke en gren? Ja. Ja. Det ser ret sådan ud. Det vi skal så være der for hvad skal jeg gøre? Nej, det er okay. Det er okay, det er bare noget safe, eller hvad? Hvordan? Ja. Wow, det er flot, det der. Ej, okay, det er meget. Fedt. Og det ser fint ud, det der. Det er bare for brændt. Jamen, den der farverne ligger sådan sammen, og... Det er vildt flot. Ej, det er vildt. Hallo, hallo. Ja, undskyld. Ej, og det skulle sgu da flot. Ej, lige for at vise mig. Jeg er rigtig glad. Ja, så kan vi bruge det. Hey! Ja, Eller der. Det er bare havn. Der er sådan grønne blå og... Flamingo, kan I se det? det kan jeg. Det er så meget som Jimmy Pop. Det her, det er sådan nogle ting, han sælger til de der psykologer der. Her, dem vi bruger. Så der er nogle hvide. Det er bedre, end det bare. Det er sjovt, at Jimmy. Hvorfor gør man aldrig det her? Så nu er den sådan ligesom brændt af, ikke? Så brænder den ikke papir længere. Okay.
Jeg tror, Det er mærkeligt, som den ser uskarp, så den ser skarp ud, hvis man trykker til den skarp. Se, nu fik jeg noget, så er det. Der er jo stadig masser af farver i den her, selvom den ikke er grøn. ser du. Okay, hold det på sådan der. Men ikke papiret, der Det er den måde, man kan sagtens indkapsle det. Røgen og få noget farve ud af det stadigvæk, selvom det ikke er. og så giver det røg. Er det her nogen? Det den anden. Frem på den, når der er ligesom allermest gang i det. Hvad hedder det? Hvad er der nu på? Hvor tror du, der er færdig? Jeg tror lige, at Ja, det skal være det. vi prøver det der. Ej, en gang til, hvad siger du, det der med at træde på den? Det er godt nok flot. Så skidt der. Jamen, hvad med det? Men det kan det ikke. Ja. Wow. Vil du tage sådan en dut, så skal vi væk til mig? Ja, med farve, ikke? Det er lige meget. Den lever jo. Ja, men det var det, jeg skal lige købe. Jeg kan få den, jeg tror, du... Må jeg låne den eller noget? Ja, selvfølgelig. Nej, det er ikke smart. Ja, bare det der. Tak. Skal vi få noget blå? Ja. Ja, Ej. ja, det er fordi, jeg skal have den. Det ved jeg. Den er meget god. Jeg vil gerne have bare sådan en prøve. Laver der nogle stykker. Prøv bare igen her. Det med saksen, ikke? Der ligger her. Ja, godt. Jeg mister mig. Wow, det er flot det der, mand. Er du sindssygt, det er flot. Det der? Ja, det er kæft, altså. Ej, det er flot. Altså, jo, tag det. Bare. Nu er min røg. Det virker overhovedet ikke. Jeg vil lige have det væk. Men det gør det sådan, jeg prøver lige at drive væk. Åh, det ser sygt ud her. Jeg sad og tænkte på Nathan, men okay, det er måske andet. Ja. Det går med, den er flot. Igen, det er lige. Wow. Det er også fint, men